Kamp 2 i serien mellem Odense Bulldogs og Herlev Eagles. Ja, den fik en fremragende opfølgning. Det var Herlev, der kom bedst fra start på egen is. Asborg blikker den stenhårdt på mål. Og derinde står Maxim Popovic, der scorer et lidt særpræget mål med den ene benskinne. Og selv samme Popovic, ja, han skulle score et fornemt mål lidt senere. Tobias Åstrøm afdribler hele Odense-forsvaret og finder en helt fri Popovic. Og så var det altså pludselig 2-0. Men det var i anden periode, hvor Odense havde sin absolut bedste tid. Og her en reducering. Store Igor Meresko sætter resolut pucken i mål. 1-2. Og alt var åbent. Vi er fremme ved tredje periode. Og pludselig, ja, så bryder Blak Olsen altså igennem. Og sætter en puk højt i nettet. 3-1 til hjemmeholdet. Og pludselig lugter det altså af muligheden for sejr til de lokale helte. Popovic finder smart Bertelsen ind foran mål. Der sætter det sidste søm i kisten. 4-1. Til et velspillende Herlev Eagles hold, der dermed bringer fuld balance i regnskabet. 1-1 står der altså efter en rigtig fin og velspillet kamp. Odense var altså i store problemer undervejs. Begge målmænd, både Lekas og Horak, så fornemme ud. Vi glæder os til opfølgningen, der følger på onsdag kl. 19 i Odense.